Der er meget at sætte sig ind i, når man skal reklamere for sin virksomhed. Og hvor skal man begynde? Med Google AdWords har du taget det første vigtige skridt på vejen mod en markant og veletableret online-profil. Det eneste du skal gøre er at skrive din annoncetekst, vælge de søgeord, der beskriver din virksomhed, og beslutte dig for, hvor stort et beløb du vil bruge. Din annonce kan derefter blive vist, hver eneste gang dine kunder søger ved brug af de pågældende søgeord, du har valgt. Du betaler kun, når en kunde klikker på din annonce. Overskuelige diagrammer viser dig, hvilke annoncer, der har ført flest besøgende til dit website, og hvilke klikpriser, der har sikret dig størst synlighed, så du tydeligt kan se, hvad du får for pengene. Du kan når som helst ændre eller stoppe din annoncekampagne, eller standse den midlertidigt. Der er ingen bindinger eller betingelser. Har du eksempelvis lige udvidet din virksomhed med en ny plantevandingsservice, kan du på få minutter oprette en ny annonce for at tiltrække kunder, der er interesserede i en sådan service. AdWords hjælper dig med at nå ud til de rigtige kunder på præcis det tidspunkt, hvor de søger efter dine produkter. De kan eksempelvis få vist din annonce, når de foretager en søgning, eller når de besøger nogle af de tusindvis af websites, nyhedssites eller blogs, der er relevante for din type virksomhed. Uanset om du sælger dine produkter via en lokal butik, et websted eller begge dele, kan du med Google AdWords være sikker på at nå ud til din målgruppe. Du kan tiltrække lokale kunder ved at sikre dig, at din annonce kun vises for kunder i dit lokalområde. Eller du kan vælge, at den skal vises for alle kunder inden for et nærmere defineret større område. Google AdWords gør markedsføringen af din virksomhed til den rene leg.